Det er god kamp, det er blevet gæld. Det er blevet gæld. Tak, det er fedt. Det er blevet gæld, det er blevet gæld. Men tjener jeg virkelig nemmere så? Det er blevet også. Det er blevet. Hvad er det, der har en flaske? Hvad kan? Blir gøy. Bajen boy. Baka baka. Och då tar man då Die bolle! Wat is die kruis?